Hvad er du for en race? Kan du ikke svare? Nej, hvor er den sød. Lad os give den noget mad. Værsgo, lille ven. Se, den spiser. Jubi, den er blevet helt tam. Vi giver den noget dukketøj på. Se, hvor sødt. Hvad med at kalde den Buller? Nej, den skal hedde Margrethe. Ligesom dronningen. Nu skal du sove. Godnat, lille Margrethe. Og sov nu pænt. Se, den sover. Tror du, vi får lov til at beholde den? Vi beholder den bare hemmeligt. Kom, vi går ind i stuen, så vi ikke vækker den. Et supersjældent jungledyr er i nat forsvundet fra Zoologisk Have. Det blev skænket til haven af skibskok Kai Jørgensen, men den kendte filmstjerne Isabella Scorpio påstår, at jungledyret tilhører hende, og at Kai Jørgensen har stjålet det. Enhver oplysning om det efterlyste jungledyr bedes rettet til nærmeste politistation. Jamen, det er Margrethe. Sporten. Margrethe? Hvad er det for noget sludder? Hun sover i dukkehuset. Kom selv og se. Mesterskabet i boksning ved at besejre Monk Johnson. Knockout. Margrethe er væk.